Action! Og goddag, og velkommen til Mokko TV. Jeg er John Olsen. Jeg har lidt varmt i dag. Der er hedebølge. Ja, der er faktisk 32 grader i min lejlighed. Det er klokken, jeg tror klokken er 3:30. Men jeg har lige tømt mit hukommelsekort igen. Ja, den er 2004, så jeg har tømt mit hukommelsekort i mit videokamera, og jeg ligger og kører Euro Truck Sim en tur på 2700 km. Men bare sådan en lille hurtig video her. Ej, ja, mega varm. Ej, ja, rigtig varm. Ja, men jeg skal ikke ud af det her. Det er onsdag, eller i morgen bliver der endnu varmere. Ja, men jeg vil bare lige optage en lille video, fordi jeg har altså 8 del video. Ja, jeg har en del 1159. Der står hedebølge, men altså det bliver så 1160. Men så skal jeg om, jeg har altså 8 del truck video. Jeg er optaget på videocam, som jeg skal uploade, men jeg uploader altså lige det danske først her, for det resten, det vil tage resten af aftenen og natten, og jeg ved ikke, hvor lang tid tager, vildt lang tid. Ja, men klokken er ved at være 4. Jeg har lige spist sådan noget tahini-mad med noget rugbrød og ost. Og med noget mælk til. Men jeg har altså 2 liter cola, men jeg tror lige, vi gemmer til i morgen. Og vi skal have noget vand også. Ja, men den video ikke er noget som helst. Det kom godt igennem hedebølgen, men den her video kommer nok rigtig sent, fordi jeg vil uploade en 30 GB video, men det kan først se, hvor langt der kommer, når jeg er færdig med at køre den her tur her. Ja, så er min dag gået. Jeg mangler lige 1000 km. Og den står bare pauset. Jeg kører offline. Ja, fortsat god uge, og jeg håber, I kommer igennem, godt igennem hedebølgen. Og kort.